Jeg er gået i gang med, at jeg skal træne op til et maraton. Jeg havde egentlig meldt mig til... Jeg vil lige undskylde, at jeg kigger ned. Det er lidt glat. Det er sjovt, når man løber. Hvis man bare løber små skridt, og ikke så hurtigt, så kan man godt misse start. Men eller jeg begynder i hvert fald at gå. Det skal lige afleve en skraldespand. Så er jeg ved at falde. Men jeg er ved at træne op til et maraton. Og havde meldt mig til Copenhagen Marathon, men jeg kom til at starte lidt for hårdt ud, da jeg skulle træne. Så jeg fik lige lidt muren i mit ene knæ, så jeg har lige holdt løbepause, og så er jeg gået i gang igen. Og jeg er simpelthen gået 2-3 skridt baglæns, og dropper fuldstændig det at have en slutdato, fordi der findes nede i Ringsted noget, der hedder tosserløb. Hver tirsdag kl. 9, hvor man kan løbe helt op til maraton. Der er forskellige distancer, og man bliver faktisk registreret, hvis man går op i det der, hvad hedder det, 100 Marathon Club, eller hvad det hedder, kan man også få det registreret igennem dem, så alt er godt. Nå, men jeg har simpelthen gået tilbage til helt til begyndelsen nærmest, så jeg nu kun løber 4 km. Og det gjorde jeg her for 2 dage siden, og nu skal jeg så ud igen. Og så må vi se, hvordan det går. Jeg har ikke kunne mærke noget, siden jeg har skruet ned på distancen. Jeg løber efter det, der hedder Mafton. Eller Mafton, eller hvad man kalder det. Princippet, det vil sige, at man løber efter en langsom puls. Jeg tror, det svarer sådan næsten til det der zone 2 løb. Det fungerer rigtig godt for mig. Skal jeg lave noget interval, om det skal jeg selvfølgelig ikke gøre lige nu. Så jeg skruede helt ned på tempo. Og det der er sjovt, det er, at jeg var på Gran Canaria her for... Jeg lige kom hjem for en uge siden. Og dernede, der løb jeg simpelthen en minut hurtigere end per kilometer med den samme puls, fordi det jo ikke var så koldt. Så det er virkelig sjovt at se, hvor meget temperatur og søvn og alt muligt betyder som puls. Nogle dage løber jeg langsomt, og nogle dage løber jeg ekstremt langsomt. Og det skal man lige vende sig til, fordi det er faktisk, det føles pinligt på en eller anden måde, og det føles pinligt at løbe langsomt, og vi er jo inde i det fjollet. Så det er lige noget, man skal igennem, og ja, det går ekstremt langsomt, og ja, det føles som om, at du er den langsomste person i hele verden. Men jeg kan faktisk mærke for mig, at det har det været rigtig godt at skrue ned for tempoet, og det er faktisk de gange, at jeg begynder at skal lave tempotræning og intervaltræning. Det er faktisk der, jeg gerne når at få sådan lidt små skader, som heldigvis ikke når at udvikle sig, fordi at jeg stopper det i tide. Men nu vil jeg løbe mig en 4 km tur, og nu må jeg lige se, hvor glat det er, om jeg så lige filmer lidt ud på ruten. Men ellers så ses vi på den anden side. Hvis der er overhovedet nogen, der gider kigge med, det er det sikkert ikke. Men hvis der er nogen, så ses vi på den anden side. Jeg er lige nede at gå, fordi som I kan se, så fik jeg løbet 4,5 km. Og det kan der være mange, der tænker, har man ikke løbet længere? Men til folk, der ikke kan løbe, er det jo faktisk rigtig langt. Men for mig er det fantastisk at være kommet i gang med at løbe igen. Og det jeg får ud af at løbe efter det der marathon, det er altså med lav puls, det er, at jeg faktisk har fået en anden løbeglæde tilbage. Jeg synes, før tiden, da jeg sådan hele tiden gik efter at skulle løbe stærkt, der føltes det nogle gange lidt som en straf at være ude at løbe. Og det var bare så, jeg kunne simpelthen ikke overskue det, og jeg var træt, mens jeg løb, og jeg havde ondt af steder. Jeg var træt, når jeg kom hjem, og jeg synes aldrig, at jeg havde løbet hurtigt nok og sådan noget. Efter jeg begyndte på det her marathon, der er jeg simpelthen glad. Fuld overskud, når jeg kommer hjem. Og det er man jo, fordi når man løber med så lav puls, så belaster man slet ikke kroppen på samme måde, og restitutionstiden er også hurtigere. Så jeg synes specielt her efter at skulle træne op, efter jeg har haft lidt sådan småskavanker, jeg har haft en diskusprolaps om min nakken, så jeg har ikke løbet længe, og inden da fik jeg en brystforstørrende operation. Så er jeg gået i gang på den her metode her efter et råd for en god løbeven, og det her, det har simpelthen bare gjort, at jeg føler, at jeg kan finde ud af det igen, efter man har vendt sig til at løbe virkelig langt.
langsomt. Jeg kan også se, at jeg er medlem på sådan nogle Facebook-grupper om løbere, og der er flere, der siger, at jeg løber ikke så hurtigt. Men du løber jo lige så hurtigt, som du skal. Altså, det er ikke nogen konkurrence. Vi bliver alligevel ikke lige så hurtige som verdens hurtigste maratonløber eller sådan noget. Det, du skal måle dig mod, det er dig selv og din egen fremdrift. Og lige i øjeblikket, jeg har aldrig løbet så langsomt hele mit liv. Jeg løber cirka 2 minutter langsommere per kilometer, end jeg gjorde for 10 år siden, da jeg trænede op til et halvmaraton. Men jeg har faktisk vendt mig til det. Og jeg satser også på, at jeg kommer til at løbe hurtigere, når jeg kommer i bedre form. Men det gør faktisk ikke noget, fordi jeg kan bare mærke, at min krop kan godt lide, ikke at jeg ikke belaster den så meget. Så det var bare dagens klogskab for mig. Og nej, jeg er hverken læge eller fysioterapeut eller ergoterapeut eller noget som helst. Jeg kan bare mærke, at det her er rigtig godt for mig. Og jeg håber da, at der er nogen, der vil følge mig på min forhåbentlige rejse til at kunne løbe et maraton. Måske mere. Det ved man ikke.